Det, der er sket oppe ved polarræven, det er, at vi har faktisk fået 3 nye polarræve. Vi har fået en han og 2 hunner. Måden vi får nye dyr på, når vi skal have nye dyr i parken, det er selvfølgelig allerførst, så skal vi finde de dyr, vi skal have. Det vil sige, at vi har været i kontakt med nogle forskellige zoologiske haver for at finde nogen, der havde overskud af polarræve. Det vi så gjorde, da vi havde fundet rævene, det var, at så skulle de hentes. I det her tilfælde, der valgte vi faktisk selv at køre til Holland og Tyskland og hente de her 3 nye polarræve. Det gik rigtig godt med at hente polarrævene. Vi kørte afsted her fra dyreparken tidlig morgen, så var vi i Holland om aftenen og klar til at læse vores polarræv morgenen efter. Så kørte vi hjem igen og var tilbage i parken sent om aftenen, så vi kunne putte rævene i vores karantæneanlæg heroppe bagved. Og de er også meget mere sammen tillidsfulde. Ja, det er fedt. Rævene havde det faktisk rigtig fint under transporten. Det er klart, det er en helt ny situation for dyrene, så det er ikke deres stolteste øjeblik. Men i det her tilfælde, der gik det faktisk stille og roligt hele vejen hjem. Når vores polarræv de kommer her til dyreparken, så det første vi gør, det er at sætte dem i karantæne. Vi har et område oppe bagved i vores stald, hvor vi kan have dyrene lukket for sig selv, så vi er helt sikre på, at de ikke kommer med nogen sygdomme udefra. Det gik rigtig godt, da vi skulle sætte vores polarræve sammen. Vores nye han, som hedder Apollo, er blevet sat sammen med vores gamle hund Stella allerede. Og da vi lukkede dem sammen, så gik der lige noget tid, hvor Stella, vores hund, hun gik rundt i anlægget og gemte sig lidt for Apollo. Hun syntes nok, det var en lille smule underligt med sådan en helt ny fremmed beboer, som hun ikke havde hørt noget om. Men mens vi stod deroppe og kiggede på dem, der introducerede de faktisk for hinanden og var henne og hilse. Og det er simpelthen noget af det mest fantastiske at være med til, for polarræv har det mest fantastiske kald i hele verden. Det vores gæster de kan forvente, når vi åbner parken her i 2024, det er, at vi har 4 polarræve oppe i vores anlæg, 3 hunner og 1 han.